Så Amalie, så fik vi endelig en konto. Ja. Så skal vi i gang med at prøve at finde ud af, om det virker. Er det ikke rigtigt? Jo. Jo. Og vi vil gerne optage Candy Japan. Det er sådan noget, hvor vi får slik fra Japan. Og så vil vi så lægge det her ud på YouTube. Og det, hvis vi får købt noget, hvis du får noget fødselsdagsgave. Eller hvis min mor får et fødselsdagsgave, fordi hun har snart fødselsdag. Det er rigtigt. Men først og fremmest, så skal vi have fundet, hvordan vi bruger den her app her, og så skal du se. Jeg har en nattøj på. Det er lidt fjort. Jeg har ikke noget tøj på. Og jeg er 8 år, og min mor, hun er 25. 25. Eller lidt mere. Eller lidt mere. Det er kun, når man er barn, man er stolt af, hvor gammel man er. Du er stadigvæk barn, ikke det? Så tror jeg måske, at måske det er noget, som vi skal, men altså måske skal Du skal ikke kigge på fjernsynet. måske skal jeg optage sådan en Minecraft, jeg spiller, men det lægger lidt meget. Og du må ikke kigge på fjernsynet. Undskyld. Det ser fjollet ud. Jeg er kun 8 år.